Velkommen til den her introduktionsvideo, hvor jeg vil fortælle lidt om, hvordan I vælger eller ønsker studieretninger og valgfag. Allerførst så skal I vide lidt om, hvor det er, I kan ønske studieretninger og valgfag. Og der findes allerede nu på forsiden af Lektio et link, et til hvor I skal ønske studieretninger og et til hvor I skal ønske valgfag. Og I kan se her, at fristen for at ønske både studieretninger og valgfag er onsdag den 4. oktober kl. 20. Når I klikker på den her med at ønske studieretninger, så åbner der sig sådan et billede her. Og der kan I se, at I er startet i skoleåret 23-24, og lige nu der går I alle sammen på den samme studieretning, nemlig sådan en generel studieretning, vi har kaldet grundforløb. Nedenunder der kommer så to felter, og der kan I ønske jeres første prioritet, jeres ønskede studieretninger, og derefter skal I udfylde en alternativ studieretning eller jeres anden prioritet. Når I klikker i det her felt, så åbner der sig sådan en vifte her over de studieretninger, I kan vælge imellem. Hvis I går på MGK, så er listen lidt kortere, så vil der kun være to studieretninger, nemlig musik-matematik og musik-engelsk. Altså musik-engelsk og musik-matematik. I skal udfylde både en første prioritet og en anden prioritet, medmindre I går på MGK, så skal I kun udfylde en første prioritet. Og grunden til, at I skal udfylde to prioriteter, det er, at det ikke altid, vi kan opfylde alle første prioritetsønsker. Vi gør os meget umage med at opfylde så mange første prioritetsønsker som overhovedet muligt. Men en gang imellem, så går det simpelthen ikke helt op, hvis der for eksempel er 32, der har ønsket at gå på biotech-linjen, og der er kun plads til 30 i klassen, jamen så er der to elever, som skal fordeles til deres anden prioritet i stedet for. Og hvem der skal fordeles til deres anden prioritet, det beslutter vi ved lodtrækning. Så det er altså vigtigt, at I ønsker en første prioritet, men også at I ønsker en anden prioritet, hvor I godt kan forestille jer, at I bliver glade for at gå. I skal også huske, at hvis I ender på at gå på jeres anden prioritet, så kan man ofte ved hjælp af valgfag få sammensat fagene, så det næsten passer med den studieretning, man har ønsket allermest at gå på. Nede i kommentarfeltet, som er allernederst, der må I meget gerne skrive, hvis det er sådan, at I faktisk er lidt ligeglade med, om I kommer på jeres første eller anden prioritet. Så ved vi, at for jer vil det måske ikke betyde så meget, om I blev placeret på jeres anden prioritet. Bagefter skal I ønske valgfag, og ofte så spørger folk, hvorfor skal jeg ønske valgfag allerede nu? Der er jo lang tid til 3.G, og det er der flere forskellige årsager til. Vi begynder allerede nu at planlægge, hvordan vi kan sammensætte forskellige valghold i de kommende skoleår. Det er vigtigt i forhold til at ansætte lærere, hvad er det for nogle lærere, vi har brug for. Og det er vigtigt i forhold til vores generelle planlægning, at vi ved, hvad er det for nogle hold, vi skal oprette i de kommende år. Vi kan også finde på at se på jeres valgfagsønsker, når vi sammensætter klasser. Hvis der nu for eksempel er 30 elever, som har valgt den samme studieretning, og de har også alle sammen valgt at have biologi på B-niveau, jamen så kan vi godt finde på at sætte de elever i samme klasse. I har en fælles interesse, og derfor kan det give mening at sætte jer i samme klasse. Så det kan også have betydning for klassesammensætning. Så er der også mange, der spørger, om I så har mulighed for at vælge om, fordi der er jo lang tid til, at I går i 3.G, så måske har man skiftet mening, inden man kommer så langt. Og ja, det kan I godt i et vist omfang. Når vi først har fået set jeres valgfagsønsker, jamen så begynder vi jo som sagt at planlægge, og vi finder ud af, hvad er det for nogle hold, der bliver oprettet. Så hvis I ønsker at ændre jeres valgfagsønsker, jamen så kræver det i hvert fald, at der er plads på de hold, I gerne vil ind på. Og det kræver også, at det passer ind i jeres studieretning, og at I vælger nogle valgfag, der gør, at I ender med at blive studenter til sidst. Så ja, I kan godt vælge om i et vist omfang. I skal dog være opmærksom på, at fristen for at ændre sine valgfagsønsker, det er allerede i december året før, man skal have det pågældende valgfag. Så hvis man for eksempel har ønsket fysik B i 2.G, jamen så er fristen for at ændre det ønske, det er altså i december i år. I december der åbner vi for valgfagsønsker igen, og så har I en 10 dage dertil at gå ind og ændre jeres valgfagsønsker, hvis I har fortrudt de valg, I har lavet på nuværende tidspunkt. Der vil i år være en valgfagsorientering den 20. september i 3. modul. Her vil jeg fortælle igen om, hvordan man kan ønske valgfag, og hvilke krav der er til de valgfag, I ønsker. Og så har I mulighed for at komme rundt og høre nærmere om tre forskellige valgfag.
Og hvilke valgfag skal man så vælge? Ja, der er jo altså forskellige krav, man skal opfylde for, at man opfylder de betingelser, der findes i bekendtgørelsen, og dermed, at man i sidste ende bliver student. Vi har sådan en samlet oversigt her, og jeg vil ganske hurtigt prøve at gennemgå den. Vi har to naturvidenskabelige studieretninger, matematik, fysik, kemi og matematik, biotek, fysik. På begge de studieretninger, der kan man vælge mellem tre sprog, spansk, tysk eller fransk, og I er allerede startet på et sprog nu. I har musik C som kunstnerisk fag i 1. G, og derudover så har man på matematik, fysik, kemi tre valg. Kravene til de valg, det er, at et af dem skal være mindst et fag skal være A-niveau, og mindst et fag skal være et naturvidenskabeligt fag. Og de naturvidenskabelige fag, man vil så vil kunne vælge mellem, det er fysik A, kemi A, biologi B eller naturgeografi C. Hvis man vælger for eksempel kemi A, jamen så opfylder man begge krav, altså det er både et A-niveau og et naturvidenskabeligt fag, så man opfylder begge krav med et fag. Og så har man altså derudover to valg, som man kan vælge frit imellem. På matematik, biotek, fysik, der har man to valg, og der er ikke nogen særlige krav til de to valg. Et valgfag er i 2. G, og et valgfag er i 3. G. Man skal være opmærksom på, at hvis man har spansk A som sprog, så tager det et af de valg, der er herovre. Så hvis man har spansk A på den her studieretning, jamen så tager det altså et af valgene, og så har man kun to valg tilbage efter det. Og hvis man har spansk A på biotek, jamen så er der kun et valg ud over det. De to samfundsvidenskabelige studieretninger, samfundsfag engelsk og samfundsfag matematik, der kan man også vælge alle tre sprog, spansk, tysk eller fransk, og man har musik C som kunstnerisk fag i 1. G. Her har man tre valg, et valg i 2. G og to valg i 3. G. Af de valg, der skal mindst et være et naturvidenskabeligt fag på B-niveau eller latin. Det er et ret tydeligt krav i bekendtgørelsen, at alle skal have mindst et naturvidenskabeligt fag på B-niveau eller latin C. Hvis man vælger latin C, så skal et af de øvrige valgfag være på mindst B-niveau. Og det er fordi, man skal opfylde et andet krav i bekendtgørelsen, nemlig et krav om, hvor mange undervisningstimer man minimum skal modtage. Så er der tre kunstneriske studieretninger, musikdrama, musikengelsk og musikmatematik. Og når der står MGK hernede i parentes, så er det fordi, at det er de to studieretninger, som MGK-eleverne kan vælge imellem. På musikdrama, der har man ikke mulighed for at have spansk på A-niveau. Der kan man kun have tysk på B-niveau eller fransk på B-niveau. Og det er altså tysk fortsætter og fransk fortsætter, man kan have. Det skyldes, at drama fylder rigtig meget i studieretningen, og det fylder ligesom alle de valgfag, som man har plads til på andre studieretninger. Og derfor er der kun et valg tilbage, og det er altså et naturvidenskabeligt fag på B-niveau eller latin C. Og de naturvidenskabelige fag, I kan vælge mellem, det er biologi, naturgeografi eller fysik på B-niveau, og ellers er det altså latin på C-niveau. På musikengelsk og musikmatematik, jamen der er der de samme valgmuligheder, som der er på de samfundsvidenskabelige studieretninger. Der er tre valg. Heraf skal mindst et være et naturvidenskabeligt fag på B-niveau eller latin. Og hvis man vælger latin, jamen så skal et af de øvrige fag være på mindst B-niveau. Så findes der også en sproglig studieretning. Engelsk A, spansk begynder A og latin C. Her har man jo spansk A som andet fremmedsprog. Og så har man musik C som kunstnerisk fag i 1. G. Og der har man jo latin C i studieretningen, så derfor så har man allerede opfyldt kravet om, at man skal have et naturvidenskabeligt fag på B-niveau eller latin C. Så derfor er der ikke det krav, når vi kommer over og kigger på valgfagene. På den her studieretning har man også tre valgfag, et i 2. G og to i 3. G. Og kravene til dem, det er altså, at mindst to af fagene skal være på B eller A-niveau. Og det er et krav, fordi man som sagt også skal opfylde en betingelse om at have et minimum antal undervisningstimer. Hvor ønsker I så de her valgfag? Jamen på forsiden der var der også et link til at ønske valgfag, og hvis man klikker på det, så kommer man ind til den her oversigt. Og den her oversigt, det er altså en generel skema til at ønske valgfag. I er jo ikke blevet fordelt ud til jeres kommende studieretninger endnu,
Så det her skema skal ligesom opfylde kravene til alle de forskellige studieretninger, man kan vælge imellem. Så derfor er der for nogle af jer flere felter, end det I får brug for, når I er blevet fordelt. Men I skal udfylde alle felter alligevel, for det er jo ikke sikkert, at I får jeres første prioritets ønske opfyldt i forhold til studieretning, og derfor har vi brug for at kende jeres valgfagsønsker. Vi tager dem lige en ad gangen. Der er fem forskellige linjer, I skal forholde jer til, og vi starter med den første, som handler om sprog. Der har vi på forhånd udfyldt det sprog, I har nu, og I skal ikke gøre noget med mindre, at det sprog, der står her, det er forkert i forhold til det sprog, I rent faktisk går på i grundforløbet. På den her står der tysk B. Hvis I nu ikke har tysk B, men fransk B i stedet for, jamen så skal I gå ind og rette det her, sådan at der står det sprog, I rent faktisk har. Ellers skal I ikke gøre noget i den her linje. Den næste linje, det handler om kunstnerisk fag. Og der er som minimum alle skal have musik på C-niveau, så der er forudfyldt musik på C-niveau. Hvis du ønsker en studieretning med musik på A-niveau, så kan man gå herind, klikke, og så kan man i stedet for ønske musik på A-niveau. Der er andre kunstneriske fag også, billedkunst C, drama C, drama B. Og hvis man ønsker nogle af de kunstneriske fag, jamen, så skal man ønske det under valgfag i 2. G og 3. G. Hvis man ønsker drama på A-niveau, jamen, det kan man kun få i den studieretning, der har musik A. drama af, så der skal man ønske den studieretning. Så kommer valgfagene. De fleste af jer vil have et valgfag i 2. G, og de valgfag, I kan vælge imellem, de kommer frem, når man klikker i feltet her, og det er fag på C- eller B-niveau, I kan vælge imellem, så her der vælger I så et ønsket valgfag i 2. G. Og det skal I altså også gøre, selvom I måske går på en studieretning, der, eller har ønsket en studieretning, der ikke har mulighed for et valgfag i 2. G. Fordi hvis I ikke får den studieretning opfyldt, jamen så skal vi kende jeres 2. G valgfagsønske. Det næste, det er så det første valgfag i 3. G, og her kan I vælge mellem et A-niveau, et B-niveau eller et C-niveau. Og igen, hvis I klikker, så kommer listen af mulige valgfag frem. Her skal man jo så være opmærksom på, at hvis man for eksempel ønsker drama B i 3. G, jamen så skal man lige have haft drama C i 2. G først. Så hvis man ønsker drama B i 3. G, så skal man altså have ønsket drama C i 2. G. På samme måde, hvis man ikke går på en naturvidenskabelig studieretning og for eksempel gerne vil have fysik A, jamen så skal man have brugt et ønske i 2. G på at hæve fysik til B-niveau, og så kan man bagefter bruge et ønske i 3. G på at hæve fysik til A-niveau. Det sidste felt, det skal også udfyldes, med mindre at I har spansk på A-niveau. Her har I igen mulighed for at vælge mellem C, B eller A-niveau fag. Men som sagt, hvis I har spansk på A-niveau, så skal I ikke udfylde noget her, fordi spansk på A-niveau, det fylder et af jeres valgfag. Hvis I har særlige kommentarer i forhold til jeres valgfagsønsker, jamen så er der sådan et kommentarfelt, og der må I gerne skrive i det her sidste kommentarfelt. Der er et kommentarfelt ud for alle ønskerne, men for at vi ligesom kan samle alle kommentarerne ind hurtigst muligt, så bliver vi rigtig glade, hvis I vil skrive det her i det sidste kommentarfelt. Hvis I nu ikke kan huske, hvordan de her studieretninger ser ud, jamen så er der en studieretningsoversigt i Lektio. Og den kommer I frem til, hvis I klikker på jeres klasse, så ligger der sådan op i toppen her, der ligger der forskellige ting, man kan klikke på, og der står blandt andet studieretninger, og så kommer man ind på den her side. Og her er en oversigt over de studieretninger, som vi udbyder i det her skoleår, og hvis man klikker på sådan en studieretning, nu klikker vi på den sproglige studieretning, så kommer man ind til sådan en oversigt her, hvor man kan se, hvornår de forskellige obligatoriske fag ligger, hvornår de forskellige studieretningsfag ligger, og så hvilke valgfag man kan vælge imellem i 2. G, første valgfag i 3. G, anden valgfag i 3. G, og hernede til sidst, nu kan jeg ikke få det hele med, men hernede der står en lille tekst om, hvad er det for nogle krav, som skal opfyldes på den her studieretning i forhold til valgfag. Hvis I har spørgsmål til alt det her omkring studieretninger, så er I altid velkommen til at kontakte mig. Jeg sidder nede på kontoret. Nu går vi lige frem til forsiden igen. Sådan der.
Alle spørgsmål omkring studieretninger og valgfag, det kan stilles til Vibeke, som sidder på kontoret, eller man kan skrive til mig på lektion.